Det her er historien om digitalisering af musikken og vores musikanlæg, og i den sidste ende historien om vores Silverback-højttalere. Digitalisering har en kæmpe indflydelse på vores liv med musik, og derfor har jeg lavet den her video, der måske kan gøre dig klogere, eller i hvert fald hjælpe dig med at finde op og ned i det hele. Okay. Digital teknologi har siden begyndelsen af 80'erne revolutioneret vores måde at opdage og opleve musik på. Det har så stor betydning for vores forbrug af musik, at vi godt kan bruge nogle minutter på at tale om det. Digitaliseringen begynder i pladestudierne i slutningen af 70'erne. Den gammeldags analoge indspilleproces er besværlig og kostbar, og det gør pladeselskaberne forsigtige. De satser fortrinsvis på sikre musiknavne, og derfor findes der ikke et særligt stort udvalg af musik i pladebutikkerne. Samtidig er der udfordringer med støj og slid på vinylplader, og man er nødt til at begrænse lydkvaliteten på pladerne i forhold til lyden i studiet, for vinylpladen kan ikke indeholde al den information, der er i musikken. Den digitale teknik er billigere og lettere at arbejde med. Med digitalisering af indspilleprocessen kan pladeselskaberne tage flere chancer og udgive flere bands og mere forskellig musik. Digitale indspillinger slides ikke og ældes ikke som de analoge, og der er mere lyd, altså mere indhold i en digital indspilning. Med CD'en tager digitaliseringen sit første skridt ind i vores stuer i 80'erne. De første CD-spillere er kvalitetsmæssigt ikke særlig spændende, men de varsler en ny tid, der er på vej. Forsøg på at gå videre og digitalisere hele musikanlægget stopper, da kapitalinteresser ser en større økonomisk gevinst ved i stedet at digitalisere alverdens arbejdspladser med den personlige computer. De efterfølgende 25 år er CD'en det eneste spor af digitalisering i musikanlægget. Alle andre dele af musikanlægget er analoge, mens resten af verden bliver digitaliseret. Den personlige computer og internettet får i begyndelsen af 00'erne musikfans til at kopiere CD'er og dele deres musik gennem tjenester som f.eks. Napster. Udviklingen truer levegrundlaget for både artisterne og musikindustrien, da ingen af dem kan leve af, at kunderne kopierer deres produkt og forærer kopierne til hinanden. Løsningen kommer i 2007 med de første streamingtjenester, der giver adgang til musikken via internettet og uden at forbryde sig mod musikkens rettighedshavere. Streaming er i begyndelsen et stort tilbageskridt i kvalitet sammenlignet med CD. Internettet kan endnu ikke transmittere de store mængder af data, og med MP3-filer fjerner man 90% af lyden i musikken for at gøre det muligt at hente den på nettet. Men streaming revolutionerer artisternes adgang til deres fans. Der er aldrig før udgivet så meget musik, som der gør nu. Udvalget er enormt og faktisk så stort, at nogle bands finder det mere personligt og nærværende at udgive deres musik på vinylplade, også selvom den er indspillet digitalt. Digital teknologi begyndte i pladestudierne i slutningen af 70'erne som et redskab, der skulle give os mere musik at vælge imellem. Men digitalisering har ikke alene givet os mere musik, den har også givet os bedre lyd. MP3 er borte, internettet har udviklet sig, og nogle streamingtjenester kan i dag levere musikken i den høje kvalitet, som den blev skabt i studiet, altså bedre end både CD og vinyl. Vi kan i dag opleve mere musik og i bedre kvalitet end nogensinde før. De prisvindende Silverback-højttalere er realiseringen af drømmen om det 100% digitale musikanlæg, der spiller musikken, som artisten skabte den i studiet. Musik har været indspillet digitalt siden 80'erne. En smartphone har gennem streamingtjenester adgang til de originale digitale indspillinger, og Silverback gengiver musikken, som den er, uden at bearbejde eller forandre den. Har du spørgsmål eller kommentarer, er du velkommen til at skrive dem i feltet her nedenfor, og indtil da, husk altid at bruge dine ører.